mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg modtog som sagt en julegave fra min bof. Og den her lille bof har jo givet mig den her julegave her. Og så har jeg, jeg tænkt til mig selv. Skal vi ikke pakke den op også? Så det her er simpelthen min julegave fra min hund. Fra min lille bof. I selve kassen, jeg aner ikke, hvad vi åbner op til lige nu. Udover det, at der er en lampe. Og det, jeg er meget, meget spændt på, det er, hvor meget lys det egentlig kommer ud af den. Fordi jeg har set YouTube-video omkring, hvor meget lys man skal bruge for at kan lyse op og alt sådan noget. Det er fordi, der er nemlig noget med nogle faner. Altså nogle blæser, der sidder nede bagi i selve den her lysenhed, som larmer, hvis det er, at du vælger en, der er lidt billigere og giver knap så meget lys. Og så tænker jeg, hvor meget er det egentlig, de larmer? Fordi det er jo fint nok, de tager mikrofonen og sætter helt op til fanen, og så skruer de op for lyden, for at du kan høre, hvor meget den larmer. Det giver jo ikke rigtigt et billede af, hvor meget det egentlig larmer. Spørgsmålet er, kan du overhovedet høre det, når det er, at det er når det er, at du selv optager en video? Så det er jo sådan set det, jeg er allermest spændt på, det er, hvor meget kan jeg høre af den her fan her, når det er, at den lyser, eller når apparatet kører. Og der var noget med, at nogle af dem kunne køre på nogle få procent, og stadigvæk give godt lys, og så startede fanen overhovedet ikke, fordi det var nok til, at den ikke varmede op. Så hvad er det egentlig helt præcis, der er sådan en kasse her? Der er en lampe, der sidder godt fast ned i flamingoen. Sådan der kommer jeg simpelthen lige en lampe op her, og den var jeg faktisk okay godt til. Det gør jeg faktisk. Den var jeg egentlig rimelig okay-agtig. Og den har jeg så ikke købt et stativ til, for jeg tænker, at jeg har stativer nok herhjemme. Stativ kan du selvfølgelig også investere i. Om på bagsiden, der har du sådan nogle forskellige indstillinger, eller nogle forskellige knapper, du kan pille ved og røre ved og sådan noget der. Og her foran, der har du simpelthen en kapseldækket. Nu skal jeg se, var der noget med, at man skulle trække den der tilbage? Yes, for at kan få den der af. En kapseldækket LED-enhed, som sidder her. Så det er jo på med den, og så kører det bare. Så det er sådan set selve, og der er ikke noget, man kan ikke trykke på dem her, så det er kun drejeknapper. Man kan mærke sådan en hvad hedder det, en klikken, altså der er et skridt ad gangen herinde. Og hvor meget den tager på displayet her, er desværre ingen idé om lige pt. Der er en tænd, en sluk for fanen knap også, men så dæmmer den lyset ned. Har jeg ladet mig fortælle. Så der er sådan lige lidt forskelligt her, så jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan den her, den er. Jeg er spændt på alt, det ved jeg godt. Det er også forkert af mig at sige, at jeg er så spændt på den her, og det her, det er også spændt på. Det her, det er også spændt på. Det er en reflektor. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det egentlig er. Jeg tror heller ikke, det er en beauty dish. En ting, du kan sætte på, som så gør lyset kraftigere i en bestemt retning. Og så har du en sådan en, der her en kabel, og der skulle gerne være et par meter i den. Hvor mange meter der er, det ved jeg ikke. Ikke? Okay, jeg læste uden på kassen, at der var en sådan fætter der her i. Men det ser jeg ingen steder. Godt. Så der er altså ingen, og jeg gentager, der er ingen fjernbetjening. Så det var det helt rigtige for mig at gøre, at købe en fjernbetjening ved siden af. Så en fjernbetjening følger ikke med, trods at det faktisk står på kassen i kinesisk. Der er de her ikoner her, nu skal jeg se om jeg kan. Der er de ikoner der, ikke også? Så håber jeg lidt, at I kan se det for lyset. Og der står, what's inside? Light body 1. Det vil sige sig selve lampen, ikke? Og så er der en standard reflector. Og det er den der. Så er der lamp cover. Det er selve beskyttelseslåget herovre. Og remote control. Den er så ikke inkluderet. Og power cord, det vil sige en strømledning. Så det er jo super fedt.
Der er ikke nogen måde at transportere den her beskyttet på, medmindre du pakker den ned i alt det her flamingo igen, og ned i kassen selvfølgelig. Det er et spørgsmål, om du gider gøre det hver gang, du skal bruge den. Du skal nogle steder, hvis du skal noget. Jeg tror, jeg kom frem til 3 meter kabel ved første øjekast. Den er derovre, sat i her. Eller der er strøm i. Og så lad os se. Ja, jeg trykker bare ind på den der plastikting der. Måske skulle jeg passe lidt på med det her. Altså, men jeg vil så meget gerne se, hvor meget lys der egentlig kommer ud af den her. Det vil jeg faktisk meget gerne. Så lad os håbe, at den ikke er for kold. Power. Eksploderer den, så er jeg ked af det. Men så har vi det på video. Og den kører på 10% lige nu. Og den her kan reguleres ned til 1%. Det er der mange af de andre, der altså ikke kan. Det her, det er 1%. Og kan vi også stille på Kelvin? Nej, det kan vi ikke. Er den her? Nej. Kelvin hedder 5600, og det er sådan, det er. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge channels til. Okay. Hvis I kan høre det, så er det fanen, der er i gang der. Og så ellers, så kører vi bare op. Og det er 40%. Og det er 100%. Jeg må eddersprutte mig sige, at den er kraftig. Altså, jeg har ikke nogen lamper herinde i studiet, der giver så meget lys som det der. Det er helt vildt, mand. Det må jeg sige, der er eddersprut med smæk på. Det er jeg lidt imponeret over, hvor meget den egentlig lyser op, den her. Og det er positivt. Jeg ved ikke, om I kan høre fanen, men den kører altså lige i øjeblikket. Jeg har ikke taget mikrofonen og stoppet direkte op i fanen. Normalt vil den jo stå en afstands væk fra en, ikke? Så jeg tænker et eller andet sted, at det her, det er måske reelt. Altså, mikrofonen peger ned på mig. Den her, den ligger på bordet. Du skal jo huske, at hvis din mikrofon er tæt på dig, og ikke står derovre oven på selve kameraet, så du har den her afstand her, men du har lampen til at stå derovre, så er der 90 cm. Eller 120, eller 70 cm, alt efter, hvordan og hvorledes du vælger. Plus, at mikrofonen peger den her vej, den peger ikke over på den. Den er til at høre, men så slemt synes jeg heller ikke, det er. Og som sagt, du kan slå den fra. Så er der bare noget med, at så lyser den ikke så kraftigt, som... Så er vi oppe på 100% igen. Og så lyser den slet ikke så kraftigt. Nu prøver jeg lige at sætte fanen til. Sådan der ser det ud, ikke også? Og de siger sådan set, at den, der hedder 60 SL, tror jeg det er, SL60, det er det her lys, den giver. Så meget lys giver den, mens den her, den giver altså det der. Jeg sidder lige og kigger over på skærmen for at se forskellene, og jeg kan se, at jeg har alle de der zebra-striber op bag ved mig. Så det her, det synes jeg faktisk, det er fedt. Jeg ligger lige der, og så, nej, jeg ligger ned på gulvet, fordi så slukker den lige. Sådan der, dog. Og så skal jeg få en stativ til den, og så skal den bare op og stå, og så skal den shine på mig, så jeg bliver lækker at se på. Det glæder jeg mig helt vildt til. Den her julegave fra Kirsten har jeg glædet mig rigtig længe til. Så det er fedt. Sådan der. Der er lige en ting mere, jeg gerne vil sige omkring den her fjernbetjening, som du kører ved siden af. Den kan ikke dæmme under 10%. 10% er det laveste, den her den kan gå til. Det skal du op og justere bagved. Den her er ligesom alle andre tilslutninger inden for det her mærke. Og det, det drejer sig om her, det er simpelthen, at her ovenpå, der sidder en lille knap, og den skal skubbes tilbage. Mens du skubber den tilbage, så drejer du, og så trækker du den af. Forestil dig, det her det er en stor softbox. Så hopper den på plads, jeg slipper knappen herop, og så skruer jeg den over. Nu sidder den fast. Den sidder så godt nok lidt løst fast. Men det her, det er jo også the beauty dish. Jeg ved ikke, om det har nogen betydning. Selvfølgelig skal jeg ikke stå og flagre rundt med den og danse tango eller noget som helst. Så det har ikke nogen betydning. Når jeg først sætter den op, så sætter den op, og så sidder den fast. Eller så bliver den stående der i hvert fald. Det her, synes jeg egentlig er et meget nemt system. På der. Og den er ikke engang klikket i nu, så jeg kan stadigvæk sætte den af. Lige et twist. Så sidder den fast. Ikke også? Tryk knappen herover tilbage. Twist. Og så ud. Og twist, det er også at dreje, Brian. Dreje. Ja,
Man kan lige dreje. Men igen, jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan det ser ud, når jeg først får sådan en ting på og sådan noget. Så det er fedt, det er fedt, det er fedt, det er fedt, man. Det er fedt. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det er den her, vi skal fat i. Så må du gerne slukke os. Du må lige så gøre noget. Tak skal du have.